Velkommen til Tarot med John V. Jeg har jo gang i en serie med de forskellige stjernetegn, og indtil videre så har jeg lagt for tvillingen og for vandbæren og for tyren. De 3 stjernetegn. Og det er jo gældende for foråret, altså marts, april og maj måned her 2020. Og så er der kommet nogle ønsker om nogle flere stjernetegn, om jeg kunne læse for dem også, for foråret. Og de ønsker at komme løbende i de forskellige videoer med de andre stjernetegn. Og i den her video, så vil jeg gerne lægge op for 2 stjernetegn, og det er for Jomfruen og for Vædderen. Og jeg starter med Jomfruen. Og jeg lægger 3 tarotkort, og så lægger jeg et englekort. Hej, mit navn det er John V. Her på kanalen der laver vi alt muligt med tarotkort. Det er meget vigtigt, at du abonnerer på kanalen ved at trykke abonner på kanalen. Og tryk på ringklokken, så får du nemlig den nyeste video. Og synes godt om. Velkommen. Og som altid, så starter jeg med at blande kortene. På den måde, som jeg plejer at blande. Tak til alle jer, som følger kanalen og skriver kommentarer. Det er jeg meget, meget glad for. Jeg lægger nu op for stjernetegnet Jomfruen. 3 tarotkort for, hvordan kommer foråret til at gå for mennesker født i Jomfruens tegn her i 2020. Sådan. Og jeg trækker 3 kort. Sådan. Så jeg flytter de her kort her. Så. Godt så. Så Jomfruen, det er jo elementet ild. Nej, undskyld, jord selvfølgelig. Og det synes jeg er rart nok lige at vide, inden man går i gang. Det første kort, det er retfærdigheden. Og det er jo et kort fra den store arkana. og hvad er nu det for noget? Retfærdigheden. Lad os prøve at se, når den ligger retvendt. Når man har et enkelt tarotkort, så kan man sige meget om det. Men det er nu rart at have det noget at holde det op imod. Altså et andet kort. Lige nu, når der kun er et kort, så kan vi holde det op imod spørgsmålet, som jo er, hvordan bliver foråret 2020, altså marts, april og maj måned for mennesker født i stjernetegnet Jomfruen. Når retfærdigheden den ligger retvendt, så er det noget med, at man accepterer de begivenheder, der er sket. Det er også noget med, at man altså de ting, der er sket med sådan retfærdig af en retfærdig årsag. Det står også for ærlighed.
Og når det kort det så vender omvendt, som det gør her i det her oplæg, så kan det faktisk godt stå for uærlighed. Det kan godt være, at man er uærlig over for andre, men jeg tror også, man er uærlig over for sig selv. Ja. Men det kan også godt være det, fordi at man er blevet uretfærdigt behandlet af nogen. Det er et godt spørgsmål. Lad os lige prøve at gå lidt videre. Og her har vi jo et rigtig godt kort. Mønternes S. Sådan lige umiddelbart så jordens gave. Altså alt lykkes for en stort set. Det er jomfruens elementet jord, og alt hvad det står for. Jord er jo sanser, kunst, pengesager, sikkerhed, alt sådan noget. Jeg tænker, at retfærdigheden omvendt, tag ansvar, og lad være med at indtage en offerrolle. Hvis vi prøver at kigge på kortene som marts, som vi går ind i lige om et øjeblik, april og maj måned. Og jeg tror, vi kommer ind i den kommende måned her, altså marts måned. Tag ansvar. Og lad være med at indtage nogen offerrolle. Fordi alt skal nok gå. Og når jeg siger, alt skal nok gå, så gælder det også for marts. Altså vi kan sådan zoome helt ind på et kort, og vi kan sådan zoome længere ud og se på det på en anden måde. Man kan se på kortene på mange måder. Man kan se foråret som sådan. Og så vil jeg gerne læse kortene sådan her, og lad os åbne et tredje kort. Men man kan også se på kortene som marts, april, maj. Alting er gældende her. Og måske er det en følelse af, at man føler, at man er blevet uretfærdigt behandlet. Og hvad så? Hvis man er det, så lad være med at indtage offerrollen. Fordi det skal nok gå. Og så har vi 9 stave, som ligger omvendt. Og 9 stave retvendt. Ja, vi havde det her kort, det havde vi også her. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad oplæg det var i, men et af de andre oplæg for stjernetegnene her i foråret. Altså når 9 stave ligger omvendt, så er det noget med, at man føler, at ens forsvar, at det ikke længere fungerer. Stave er elementet ild, og det står for at man handler og agerer. For eksempel. Og så kan man godt føle, at man glider ind i en periode, hvor man er svært ved at handle. Altså, at ens problemer er blevet for store. Men jeg tror, det er vigtigt, at man bevarer det her forsvar. Og det her kort er vi nødt til at være opmærksom på, det der ligger her i midten, stjernernes S, fordi det opvejer rigtig meget. Og jeg tror, hvis vi får vendt det her kort om, så bliver det her også vendt om. Men lige nu, der ligger det sådan her. Og så handler det altså om, at man på en eller anden måde er nødt til at lade være med at indtage offerrollen. Man er nødt til at vise ansvar, for det skal nok gå.
Man er simpelthen nødt til at lade med at tvivle på sig selv. Altså de her 2 kort er klart. Det er noget med at tvivle på sig selv. Man er nærmest sådan lidt opgivende. Og det er der slet ikke nogen grund til. Fordi så vil det her kort slet ikke ligge i midten. Og man skal jo altid huske, at det her det er en generel læsning. Det er ikke en personlig læsning. Og det er måske lidt svært, når det sådan er for stjernetegn som sådan. Så mange ting kan spille ind med, hvad det her det handler om. Og der sidder jo ikke en over for mig lige nu, hvor jeg kan spørge ind, og så videre. Men klart, april måned bliver den rareste måned, men man er jo selv herre over, hvordan marts og maj måned skal gå. Det er man også selv herre over. Så en følelse i marts af, at man det kan være, at man bliver beskyldt for et eller andet, som man ikke har gjort. Men er i hvert fald blevet uretfærdigt behandlet. Der er noget, man synes er uretfærdigt. Jamen så vis ansvar. Gør, hvad du kan. Og så nyd april måned. Og så den her til dig. Gør noget af det, du godt kan lide. Det er elementet jord, som dit element også er. Jomfruens element er jord. Kunst. Lav noget kreativt. Det er, hvad jeg vil sige om det. Men det kort her i midten, det opvejer rigtig meget. Yes. Jeg trækker lige et englekort. Først så blander jeg kortene. Vi snupper det her. Det her, det er et svar fra englen om at bede. Og det er jo forskelligt, om man tror på det. Det er forskelligt, hvad vi tror på. Det er forskelligt, om tror man på engle. Eller hvad det nu er. Men det er i hvert fald et budskab fra, måske fra universet, i hvert fald fra englekortene om, at det nytter noget at bede. Fordi der er nogen, der lytter. Og det de siger er, at ens formål med livet, det er faktisk også at bede. Og så kan man sige meget om det kort, men det må være det enkle råd. Og så vil jeg sige til sidst, altså holdt op imod de 3 tarotkort og det her kort. Er det så ikke noget med altså være positiv og optimistisk, fordi tingene skal nok gå. Og elementet jord, de er meget jordbundne. Der er også mange kunstnere, der har elementet jord. Men de er også tit meget jordbundne og materialistiske. Og nogle gange, så skal vi jo huske på, at der findes jo mere her i livet end det syn. Altså, der findes også den spirituelle verden. Det hjælper også noget at bede. Og ja, det hjælper faktisk. Altså, ens liv kommer til at se anderledes ud, hvis man er positiv og optimistisk
end hvis man er det modsatte. Negativ og pessimistisk. Tænker jeg. Og det er der måske ikke alle, men måske nogle mennesker med elementet jord, for eksempel jomfruen, som måske en gang imellem lige skal minde sig selv om. At måske skal være lidt åben over for det. Det er i hvert fald, tænker jeg, et budskab for de 3 tarotkort og fra englekortene. Og det var så jomfruen. Og nu vil jeg finde tarotkortene igen, fordi så vil jeg lægge forvideren. Når vi nu skal til at lægge tarotkort forvideren, så er vi over i et andet element. Så er vi over i elementet ild. Og sådan. Hvis man nu ser hvis man ser en af de videoer, jeg har her på kanalen om, hvordan det er godt, og hvordan jeg synes, det er godt at blande kortene osv., så vil man også se, at jeg lægger ikke så meget i det her med, at man kommer til at tabe et kort. Eller der ryger et kort, eller nogen kort ud af kortbunken. Det går jeg ikke så meget op i. Men det er der nogen, der gør. Og det er jo fint. Men jeg går nu klar til at trække 3 kort for stjernetegnet Vædderen. Og det jeg spørger om, det er altså, hvordan bliver foråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet Vædderen. Sådan. Godt så. Og jeg trækker 3 kort. Sådan. Og dem flytter jeg også lige til siden her. Og efter de 3 kort, så trækker jeg selvfølgelig igen et englekort. Også. Så vi er i gang i Vædderens tegn nu. Og det første tegn, 8 stave. Stave er elementet ild, og elementet ild, det er jo Vædderens element. Så langt, så godt, og det er jo fint. Og måske taler vi marts måned her. Lige om et øjeblik. 8 stave. Elementet ild, stavene, det er noget med fart. Så det er noget med, at det er fart, vi har med at gøre her. At det kommer til at gå stærkt. Måske. Jeg tænker, det her, det er en situation, det er noget i marts, som man fornemmer noget, der bliver afsluttet. Eller fuldført. Det kan være et projekt, man har haft gang i, eller en eller anden situation. Og man er tilfreds. Så der er noget her i marts måned, som Vædderen er meget tilfreds med. Det kan også have noget med kærlighed at gøre. Der er nogen, der mener, det er kærlighedens pile. Måske kunne det også være noget med rejse over vand. Det kan også vise stress. Men lad os nu se. Se, før der havde vi et godt kort i midten. Stjernernes S, da jeg læste op for jomfruen. Her har vi måske det modsatte. Eller i hvert fald et kort, der ikke er så godt som stjernerne S, tænker jeg. Og det opvejede meget de kort, der lå siden af. Og det her kan måske gøre det modsatte. 3 sværd
Svær er tanker, løsninger, problemer. 3 svær, det er en, der er ked af det. Det at være ked af det er en følelse, men det er tanken om, at man er ked af det. Det er tanken om den følelse, man har at være ked af det. Når det kort, det ligger retvendt, så accepterer man den følelse. Hvis det ligger omvendt, det er ikke fordi, man er mere ked af det. Men den kedelighed, man har, den accepterer man ikke. Så rådet for april måned må helt klart være, at man selvfølgelig skal acceptere sine følelser. Og det vil jeg altid stå for. Også selvom jeg ved, at vi mennesker, vi er forskellige. Men jeg tror, det er godt at acceptere sine følelser. Godt så. Vi går fra en energi til en anden energi. Det kunne måske have noget med kærlighed at gøre. Altså kærligheden kører bedre i marts måned. Måske knap så godt i april måned. Måske kunne det have noget med det at gøre. Og så har vi igen elementet ild, fordi vi har stævnes knægt. Det er et hofkort, og hofkort har jeg som værende andre mennesker. Og når de ligger omvendt, så er de på en eller anden måde i ubalance. Så der er masser af ild med. Og der er mange med elementet ild, som godt kan lide, at der sker noget. Det behøver sikkert være... Jeg tænker, det stjernetegn, jeg lige har læst for i den her video, Jomfruen, som er elementet jord, de vil gerne have lidt mere ro på, end vædderen vil. Generelt. Der er mange ting, der spiller ind, men generelt set. Fordi ild, det er et element, der er mere i bevægelse. Det gør ikke noget, der er en lille smule gang i gaden. Og selvfølgelig så ser vi næsten alle mennesker ser jo andre mennesker. Men når kortene vælger at vise et hofkort, så er det fordi, der er et menneske her, der har indflydelse på maj måned, og på det, vi har spurgt om foråret som sådan. Og jeg tænker, stævnes knægt, når han ligger omvendt, så er det noget med afbrudte projekter. Det kan også være forvirring. En eller anden form for en disharmoni. Jeg tænker måske en lille smule det modsatte af det her. Her er noget, der bliver afsluttet. Det kan det stå for. Det kunne også stå for kærlighedens pile osv. Men der er et eller andet, man er meget tilfreds med i marts måned, og et eller andet, man er meget utilfreds med i maj måned. Hvad det handler om, er svært at sige. Et bud kunne være en forelskelse, noget med kærlighed i marts måned. Og der er et eller andet i det, som man bliver ked af, som så gør, eller man bliver ked af det, og det har man accepterer det ikke, situationen. Det kunne være på grund af ham her. Det kunne være en eller anden, det kunne godt være en voksen, som opfører sig meget umoden. Man kunne også se på det, at marts måned er en mere stabil måned. Det kører for vædderen, hvor maj måned, der kører det ikke så meget for vædderen. Og så er det her med et eller andet, som man så er ked af i april måned, som man ikke helt accepterer. Men jeg tænker, uanset hvad, så tror jeg, at de her 3 kort havde været værre, for eksempel for Jomfruen, som har elementet jord, end det vil være for vædderen. Vædderen har ikke noget imod, at der er en lille smule gang i den, på grund af elementet ild. Men jeg tror, uanset hvad, også for vædderen, så er ham her bedre, når han ligger retvendt, end når han ligger omvendt. Hvis man for eksempel tog stjernernes knægt, hans hest er meget mere rolig. Og jeg tænker, stokkenes hest, der er gang nok i den. Og i knægten her.
Men når han ligger omvendt, så tænker jeg, der er det samme, men mere til. Altså, han er i en direkte ubalance. Ja. Det kan handle om mange ting. Og det er jo forskelligt, hvad folk de står i. Men jeg tænker, at marts måned bliver en behagelig måned. Og det kunne april sådan set også være. Men så tror jeg, man er nødt til at acceptere sine følelser. Nødt til at vende den sådan her. Det er jo ikke fordi, der sker et eller andet vildt, så man bliver mega ked af det. Alt er relativt. Og det er jo forskelligt. Og det her er jo heller ikke et personligt oplæg. Det er en generel læsning. Og det er man nødt til at huske på. Og vi mennesker er kede af det en gang imellem. Det er jo derfor, vi er jo ikke robotter. Vi er mennesker, og vi har følelser. Jeg tænker, at det handler om at acceptere sine følelser. Så få den vendt om, så den ikke vender sådan her. Fordi her accepterer man ikke sine følelser. Og så ops på, hvem er det, man omgås i maj måned. Det er bedre at omgås mennesker, der er i balance, tænker jeg, end mennesker, der ikke er i balance. Men vær forberedt på, at man kan møde nogen, der er i ubalance i maj måned. Ja, det var, hvad jeg vil sige om det. Men masser af bevægelse og fart og elementet ild, og det kan jeg generelt godt lide. Jeg vil trække et kort, et englekort også, for vædderen foråret 2020. Og vi snupper den her. Øvelse gør mester. Det er sådan et budskab. Det er et budskab fra din skytsengel om, at du skal øve dig. Altså øve. Og øvelse, det gør mester. Og du skal øve dig i en eller anden færdighed regelmæssigt. Altså lave noget, du godt kan lide, og så blive ved. Og så vil din skytsengel nok, den skal nok hjælpe dig til at afsætte, så du får den tid, du skal bruge til det. Og det er et meget positivt budskab om at bruge tid på det, man elsker. Og nu tænker jeg også det første tarotkort for stjernetegnet vædderen her. Med de her, måske kærlighedens pile, der lå her. Noget med et projekt, der er blevet afsluttet. Og måske handler det om, at man i marts måned, at der måske er et projekt der er blevet afbrudt, eller færdiggjort, og også tilfredsstillende. Og så mangler man det resten af foråret. Altså man keder sig måske lidt. Og hvis man er elementet ild, og man keder sig, så kan man godt lide det. Altså så sker der nogle ting. Så sætter man nogle ting i gang. Måske prøv at fordybe dig lidt i et projekt igen. Af budskabet fra englene. Hvis man så laver en sammenfatning af de to forskellige oplæg her. Det var den lidt korte udgave af de to stjernetegn, Jomfruen og vædderen, elementet jord og ild. Og husk, det er generel læsning og ikke personlig læsning. Tusind tak, fordi du så med. Tak for nu.